Franciscan. A birthday corn, the first of the vinegar, and a puppy corn. A first step of the corn, the shrimp. Velkommen til vores lille interimistiske tv-studie. Vi er i Klitmøller, og vi er ved at gøre klar til en Young-Gun chili-smagning. I den her Young-Gun smagning af den her chili, der ligger her, som vi kalder en Klitmøller Classic Chiller, der har vi inviteret lidt gæster i studiet, og det er nogle prominente, nogle af slagsen. Det er toppen af dansk windsurfing, der har indvilget i og gerne vil deltage i den her smagning. Og vi har Mads Jebsen siddende herude, vi har Sebastian Korn, vi har Mads Bjørn, og så har vi dig, der er ude at rejse. Velkommen til. Tak. Det kommer til at foregå på den her måde, at vi skal have smagt chilien. Jeg deler den lige om lidt, og I skyller den. Og mens I sidder og spiser, så har jeg lige et par spørgsmål løst og fast. Selvfølgelig er jeg omkring windsurfing. Og dem stiller jeg, og så hygger vi lidt med det. Ja. Det lyder godt. Der er nogen, der snakker om, hvor stærk og sådan noget den her er. Den er selvfølgelig noget stærkere end en rød peber, som vi kender hjemme fra køkkenet. Den ligger på omkring en vindstyrke 9, vil nogen sige. Der er selvfølgelig nogen, der er stærkere end det, men vi må se, hvad der sker. Og det er som sagt en Klitmøller Classic Chiller, vi prøver at gå til her. Så jeg skærer den ud, og så venter vi lige, og vi skåler selvfølgelig, som man skal. Værsgo, Rasmus. Jamen, værsgo og skyld dem. Og det er jo som sagt vigtigt, når vi har skyllet dem, at vi lige skåler og spiser på samme tid. Og husk at tygge dem rigtig godt. Ja, det er så det. Desværre er der ikke nogen til mig, men jeg har det. Ja. Men er I klar på det? Ja, men værsgo og skål og god smagning. Skål. Skål. Ja. Det går godt. Lad os starte med dig, Sebastian. Du har haft en forrygende sæson. Du blev nummer 3 til VM på Azorerne, og du gjorde det rigtig godt til VM i slalom på Sild og sådan noget. Vi kunne godt tænke os at høre, hvad er dine planer for den kommende sæson? Klar på det? Ja, super. Vi vil gerne høre det. Jeg tager til Maui ud her. Ja. Ja. Det er ikke ret langt ind i sæson 16. Vi kan også lige få at sidde og lave det. Mads Jebsen, det er første år, du er træner på den her camp. Hvad siger du til det? Hvad er din første indtryk? Altså, du har været her et par dage. Hvad siger du til det? Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Så hyggeligt, det er dejligt at vide. Det er dejligt at vide, Mads. Tak for det. Ja, kunne du tænke dig at gøre det igen? Ja. Har vi noget på savl? Det er masser af et stykke derovre. Du ser ikke helt, hvordan det er at se. Du er jo lokal, Mads. Har man... Hvordan ligger det med at få PVA-stævnet til Klitmøller til næste år? Du er meget over det. Ja, det lykkes. Er det lykkes? Ja. Hvor langt er du i forberedelse? Jeg går lige at komme over sidste her. Det er 80% sikkert, der bliver noget, eller hvordan er det? Jeg tror, det er 3 år, jeg aftalt, så måske ikke. Ja, det skal du ikke blive ked af. Rasmus har vi derovre. Du er ude at rejse. Ja, og du var stærkt tilbage. Og jeg har set, at du har kæmpe store evner i det, der hedder Jumbo-Sop, som egentlig er en disciplin, jeg ikke vidste fandtes. Men er det noget, du har tænkt dig at gøre noget mere ved? Jumbo-Sop, altså? Jamen, jeg vidste heller ikke selv, at det fandtes før, at Sebastian hæver os ind på sygt. Men ja, det er en kongedisciplin. Ja. Hvad kan vi forvente at se dig i
i sæsonen næste år? Er det Jumbo-sop, eller bliver det mest freestyle, tror du? Jeg har ikke helt besluttet mig nu, men jeg kunne godt være det. Jeg får noget med for det. Der har fået papir til næsten. Mads, du kigger Øjnene. Ja, jeg har øjnene igen, ja. Ja. Det er jo sådan, man kan det. Ja. Er I ved at være her igen, eller hvad? Nej, for helvede. Man kan bare tage en Hvis vi kunne bede om en billet til Mads, fordi han er ked af det. Ej, det er jeg godt nok ikke. Er der flere, der har brug for en billet? Ja, det er jeg godt nok ikke. Ja. Ja. Hvad med dig, Sebastian? Du er klar? Jo, det må du. Sviger også lidt over det. Ja, men altså... Må vi prøve glas? Sebastian han fik aldrig rigtig lille over at svare, men vi kan lige spørge ham en gang her, Sebastian. Hvad er planerne og ambitionerne for sæson 16? Jamen, det er jo, at, som jeg lægger ud med, at jeg tager til Maui nu her. Og så tager jeg til Maui og træner en hel masse, og skal forhåbentlig blive klar til næste sæson. Og det, jeg ser mest frem til næste år, det er Formel VM. Håber, jeg kan gøre et godt resultat igen. Og så ellers... så bare... Jamen, der er ikke noget sejle alle de danske stævner. Ja. Og, nu bliver du også lidt ked af det hjemme. Ja. Og det kan man sige, det ser ud som om vi har det hårdt og sådan noget, men der er faktisk nogen, der beskriver den her Klitmøller Classic Chiller Chili, som om at have borgerkrig inde i sin mund og hals. Og jeg kan se på, at nu får det stille og roligt dejligt og varmt. Så det er jo helt fantastisk. Men bliver vi færdige, Sebastian? Jamen, det synes jeg. Det synes jeg, det er planerne. Ja, så VM i oktober. Ja, det er oktober. Ja. Så der er lang tid. Ja. Jeg siger, det er rart nok at have sæsonen derhjemme, hvor jeg kan træne lidt i det danske forhold. Og jeg kan godt lide at teste formlen i Danmark, så det passer mig fint, at det er slutningen af året. Så jeg kan bruge noget tid i Danmark, inden jeg skal til VM. Så fik vi svar ud af Sebastian, og de andre, I ser ud til at være ovenpå igen. Ja, Mads. Skal vi have ringe til far John? Jeg har snakket med far John, og far John var ikke glad for det. Nej. Nej, det var jeg godt nok ikke. Nej, men vi skal nok berolige ham. Ja, det skal du. Godt. Men tak for det, og tak fordi I vil deltage i den her lille smagning. Junkeren smagning. Jeg skal tage øjnene med. Ja, og I må gerne gå over og tage et glas mælk. Jeg tror, vi trænger til. Hvad føler sig i